3. december Vi sad alle rundt om køkkenbordet og spiste morgenmad. Det vil sige alle med undtagelse af far, som vi ikke havde set, siden han i går eftermiddags var gået direkte i seng. Han dukkede ikke engang op, da vi skulle spise aftensmad. Mor havde ellers lokket ham med den sygeste indiske butter chicken, men han nægtede at komme ud. Er far gået i hi, eller hvad? spurgte Tarik. Du kender far, Tarik, han går altid ind og sover, når han har lidt nedtur, svarede Fatima og læste videre i sin avis. Måske har han spist for meget risengrød, sagde Dindua. Far skal nok blive hurtigt god igen, som han plejer, berolede mors. Slap lige af og se, hvad der sker lige her, sagde Fatima pludselig og pegede ned i avisen. Øh, hvad er det? spurgte den Tjek lige avisen. Al julepynt ned på Nørrebrogade er forsvundet. Fatima pegede på et billede i avisen af en tom gade og en skalle på mester, der lignede Harry Potter, og som stod og pegede på et sted, hvor der vist tidligere havde været noget julepynt. Hvem fanden gider nakke noget julepynt? spurgte jeg. Der er mange syge mennesker, svarede Tarik. Åh, spurgte jeg, så du mener, at der er andre end onkel Rafik? Alle grinede. Ja, ja, det er godt med jer, men nu skal I være søde ved jeres onkel, sagde mor. Pludselig kom far væltende ind i køkkenet og kastede sig ned på en stol. Han havde det vildeste morgenhår, der stod ud til alle sider. Kaffe! Jeg må have noget kaffe, sagde han. Mor rakte ham en kop, og han tog en kæmpe sturk. Åh, det var dejligt, sukkede han. Jeg har tænkt over noget, mens jeg lå i sengen. Det kan godt være, at alle dem i opgangen ikke tror, at jeg kan holde jul. Men så vil jeg altså vise dem, at de tager fuldstændig fejl. Og hvordan vil du så det, far? spurgte jeg. Far tog endnu en slurk af mors kaffe. Jamen, jeg tager dig bare ned på biblioteket, sagde han glad. Der må der være en bog om, hvordan man holder jul. Vi skyndte os at spise færdigt, så vi kunne komme i skole. Men også fordi vi var bange for, at far ville tvinge os til noget juleagtigt trip igen. Jeg spurgte ned ad trappen sammen med Tarik og ud på Blågårdsgade forbi grønhandleren og frisøren, hvor Rubina allerede var i gang med at klippe sin første kunde. Vi fortsatte videre op ad Korsgade med fuld power mod skolen. Vi ses Tarik, råbte jeg. Jeg skulle op i hovedbygningen og Tarik skulle have gymnastik i den store sal i skolegården. Selvom jeg løb alt hvad jeg kunne ind gennem skolegården og op ad trappen, kom jeg alligevel for sent til timen. Jamen dog, er det ikke selveste Iqbal for Ruk, der kommer for sent igen? råbte vores afskyelige og lede lærer i bemønsted, da jeg prøvede at snige mig ind i klasseværelset. Og hvad så undskyldning for at komme for sent i dag, Iqbal? og lad mig endelig gætte. Du skulle måske lufte jeg sked ned i gården. Hele klassens skreg af grin. Det var bare vildt nederen, så jeg måtte give ham hurtigt igen, for ligesom ikke at blive totalt til grin. Men det lignede da ellers dig. Jeg er geden altså, sagde jeg kægt og kiggede rundt i klassen. Ingen lå. De sad bare og på mig og havde vist ventet noget meget sjovere. Og tag dig dog lige lidt sammen, ikke din kylling. Er det det eneste, du kunne finde på? spurgte Jeppe Mønsted. Mm, jeg bliver helt mistænkt som. Er det dig, der har stjålet vores julepøn nede på Nørrebrogade? Jeppe begyndte at hulke og grine. Jeg svarede ikke, men satte mig bare ned på min plads ved siden af Mohammed. Iqbal, tjek tjek tur for dig, mand. Du skulle sætte den klon på plads. Jeg sværger, hvis det var i Pakistan, så har min far skulle nok til ham viskede Mohammed. Jamen, det er altså Nørrebro, det her, viskede jeg tilbage. Det er det samme, min ven, sagde Mohammed. Det er det samme. Ja, undskyld, jeg forstyrrer de to herrer, men er det i orden, at jeg fortsætter min undervisning? spurgte Jeppe. Okay, Jeppe, det må du gerne, min lille ven, svarede Mohammed. Styr dig lige lidt, ikke Mohammed, sagde Jeppe. Nå, men vi skal tale om julen i dag. Det er mit håb, at I i modsætning til de sidste mange år, får julen ind under huden i år. Jeg vil personligt påtage mig i hele denne måned at opdrage jer og undervise jer i den danske jul. Julen er hjerternes tid, og der er plads til alle. Det er vigtigt, at I kender de danske traditioner, for de er... Ja, de er bare rigtig hyggelige, ikke? Jeppe hævde en kasse frem og satte sig på katheteren. Der var helt stille i klassen. De sidste mange år havde vi slet ikke holdt jul eller pyntet op på skolen, fordi vores skoleinspektør Claus Myggenet mente, at vi skulle være en multietnisk skole, hvor man ikke fejrede noget som helst, og slet ikke julen. Nu havde vores sindssyge lærer Jeppe Mønsted åbenbart besluttet, at der skulle jules igennem. I hvert fald i vores klasse. Øh, hvad sker der lige med dig, Jeppe? Skal vi også til at spise svinmand? spurgte Mohammed. Ej, Mohammed, det skal vi ikke, sagde Jeppe. Eller jeg mener, nogen skal vel, men du behøver ikke. Her Jeppe, skal vi så jule helt til påske? spurgte Choco. Nej, Choko, det skal vi heller ikke, svarede Jeppe. Slap lige af, Jeppe. Hvorfor synger de så det der med, at julen var lige til påske? Jamen, det er bare noget, man gør for fanden, sagde Jeppe. Det skal man ikke tage så alvorligt. Skal vi så ikke tage din undervisning om julen alvorligt? spurgte Nadia forundret. Nu slapper I altså lige af hele banden. Selvfølgelig skal I tage det alvorligt men bare ikke sangen, altså, det jeg mener er... Øh, Jeppe, hvad siger skoleinspektøren egentlig til, at det her med, at vi nu skal til at holde jul? spurgte jeg. Øh, ja, det er jo en slags overraskelse, skal vi ikke bare sige det? sagde Jeppe, og lød lidt nervøs. Hey Jeppe, det er en super idé med jul, og vi skal pynte, sagde en Mbessa. Han rejste sig og gik op og tog en af Jeppes nissehuer. Umfufu var startet i klassen sidste år. Han var vist flygtning fra Afrika. Jamen, der kan I sgu bare se, råbte Jeppe og klappede Umfufu på hovedet. Her er et menneske, der er blevet smittet af den gode juleånd, og det er der noget, I andre kunne lære lidt af. Jeppe, må jeg gerne være klassejulemand? spurgte Umfufu. Øh, vil du være julemand? spurgte Jeppe forvirret. Klassejulemand? Men du er jo fra Konka eller sådan noget... Nej, ikke Konga, men Kongo. Jeg vil gerne være julemand. Og har du et stort skæg til mig? Jamen, det kan man sgu da ikke. Du er jo... Du er jo, sagde Jeppe, men blev afbrudt af Umfufu. Hey, Jeppe, mand! Var julen ikke hjerternes tid med plads til alle? Det er sgu da ikke særlig hjerteligt, mand, sagde Mohammed. Okay, så bliver Umfufu klassens julemand, grøntede Jeppe knæven. Så håber jeg, at I alle er glade og tilfredse. Yes, mand, så er jeg kongoman, råkte om Fufu og gik ned på sin plads igen. Gud, du er jeg, kongoman, du er julemand, j u l e m a n d stadig Jeppe for ham. Jeppe, du totalt svindler, han er kongoman, hvis han siger det. k o n g o m a n Stavet Mohammed. Han har sgu den der ytringsfrihed, ellers skider vi ikke din jul. Fint, fint, så er han ikke julemand, men kongomand, Jeppe sukkede opgivende. Så tog han en dyb indånding og så ud over klassen. Nå, men vi skal tale om julen, og jeg vil starte med at spørge, er der nogen, der ved, hvorfor vi fejrer jul i Danmark? Hey Jeppe, er det her en slags mundtlig prøve, eller hvad? spurgte Thor. Nej, Thor, det er ikke en prøve. Er der nogen, der har lyst til at svare på mit spørgsmål? Er der nogen, der ved det? Jeppe lød lettere irriteret. Jeppe, snakker du om indisk jul eller muslimsk jul? spurgte jeg. Ja, hvad fanden tror du, Iqbal? Så vidt jeg ved, befinder vi os ikke i en landsbyskole i Pakistan, vel? Mohammed siger, at det er det samme, sagde jeg. Total respekt, sagde Mohammed, og rakte hånden op i luften og gav mig fem svin. Okay, okay, dansk jul, okay, det er dansk jul, råbte Jeppe. Og for sidste gang er der nogen, der ved, hvorfor vi holder dansk jul her i Danmark. Lalu rakte hånden i vejret og det gjorde vist Jeppe ret glad, for han fløj op i stolen. Ja, Lalu, ja, ja, sig noget, sagde Jeppe. Vi holder jul, fordi Guds søn Jesus blev født den 24. december, så juleaften er en slags fødselsdag for Jesus. Ja, det er lige præcis det, vi gør, Lalu, svarede Jeppe og lød vildt glad. Og til påske holder vi så Guds fødselsdag, fordi han er Jesus far, fortsatte Lalu. Men jeg ved ikke, hvornår Guds far har fødselsdag. Jeppe så forundret på Lalu. I det samme ringede klokken, og alle styrtede ud af lokalet, mens Jeppe råbte et eller andet om, at vi manglede meget endnu. Men der var ikke noget at gøre, for vi skulle have gymnastik, og det var meget bedre end at høre på Jeppe Mønsted. Senere på dagen på vej hjem fra skole fulgte jeg med Mohammed. Han skulle ned og arbejde i sin fars restaurant, som han gjorde hver dag efter skoletid. Iqbal, der er nogen, der har nakket til julepynten nede på Nørrebrogade for min fars restaurant, sagde Mohammed. Ja, jeg ved det. Det er vist nakket på hele Nørrebrogade, sagde jeg. Åh, oh, fucking vild, mand, svarede Mohammed. Hey, Mohammed, hvad skal I lave juleaften? Er restauranten åben, eller hvad? spurgte jeg. Ikke bare. Juleaften er totalt skodaften og totalt latterlig. Til den hvide mands aften, svarede Mohammed. er det, fordi du er muslim, at du har det sådan? For I fejrer jo ikke jul. Skrid, ikke, bald. det skulle sgu da, fordi jeg aldrig har noget at lave juleaften, mand. Alle holder jul, men vi ser sgu bare vente på, at det får så vi kan åbne restauranten igen og komme i skole, sagde Mohammed. Slap dog lige helt af, mand. Så kom hjem til os i stedet juleaften, for vi holder nok dansker jul, sagde jeg. Uden den der svin. Ja, uden svin. Totalt fedt, så kommer helt sikkert, sagde Mohammed glad.